Men lav nu noget selvfølgelig. Du vil ikke bare kigge på lagen hele dagen. Åbn munden. Malle! Nu får du noget på mit her. Bjælemissen. Hvad var det nu stikord, det var? Stormen. Fuck, vi er malde af. Meanwhile. Hallo? Ja, hej Philip. Hvor blev du af, mand? Jeg sidder med opgaven hele alene, mand. Det er røvstressende, det her. Ja, du beklager at komme lidt for sent. Hvornår er du her så? Cirka 10-40 minutter. Det kommer lidt an på, hvor meget krudt der er i den her shawarma. Shawarma? Hej, er din shawarma god? Fuck lige af. Okay, jeg vil sige til dig, hvad jeg kan gøre. Hold nu kæft. One hour later. Hvad så? Hvor fuck har du været? Jeg har været nede på shawarma. Så køb den her. Det skal jeg så arbejde. Prøv lige se den her. Wow. Okay, kan du læse op herfra? Jeg skal lige have skrevet det ned. Det giver ikke mening. Sådan er det hver gang sommeren slutter. Alt begynder. Må jeg lige gå ind på programmet først? Jesus Christ, man. Sådan er det hver sommeren slutter. Alt begynder igen. Prøv at tage det nu fucking seriøst, Philip. Prøv at se det her. Hvad er det? Det er fucking godt, Philip. Du skal ikke til at spille. Vi skal altså lave noget. Du kom kun på 6 alligevel. Det er rekord, Philip. Gømmel rekord, og du lægger det fuldstændig. 20 minutes later. Der er sgu da pænder falde. Hvorfor? Du skal ikke skip til slutningen. Jeg har et shot, Philip. Jeg skal se... Åbn munden. Malle! Malle, lav nu noget selvfølgelig. Du vil ikke bare kigge på lama hele dagen. Jeg ved ikke hvorfor. Yes. Spreder din mors baller. Malle, lav et eller andet ærligt. Ikke også? Hvad laver din mor hver dag? Hvorfor? Hvad er det her også? Kan du ikke fuck af med det der? Det er da godt nok utroligt. Det er ikke din mor ellers. Kan du ikke noget om produktionsskab i det her? Produktionsskab til mig er din mors pornofilm. Måske. Skriv nu nogle noter ned. Kan du ikke skrive nogle noter ned med det? Du går herind under, ikke? Lokale kompetencer. Kan du ikke lige læse om lokale kompetencer herude? Yes. Hvad er det der? Hvor får du noget på mit her? Bjælemissen.
der skriver man over. Jeg mener det, for reals. Gigade 9 plus, kolon CNIP. Det er gymnasium matematik. Der står bup. Men vi når altså ikke at aflevere den her afgiver side, hvis der du ikke fucking noget at tage dig sammen. Hvad er det? Vi skal aflevere den her opgave her om 30 minutter. Har du styr på synet? Philip. Den dag, der kan jeg ikke. Jeg kan mærke, jeg har brug for noget shawarma. Vi ses, Philip. Tak for hjælp, Philip. Ja. Du kan ikke bare gå. Ja, jeg skal. Jeg kan ikke den dag. Jeg har familie og... Du er her lige nu. Ja, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Ja, det var så det gymnasium. Jeg savner dig. Klokken var lidt i 10. Sig du skulle med klokken 9. Sig du dukkede aldrig op. Sig og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Men var det min fejl? Var jeg lidt for længe om at rose dig? Jeg gav dig 7 i engelsk, men du bad om mere. Meget mere. Og fik nej. Skæmt produkt, Dennis. 3 millioner følgere. God damn. Hello, bitches, somewhere. Smash.